Herr Jesus Christus, tak fordi vi får lov at bede i dit navn. Og tak, at du har sagt, at vi må bede om den hellige ånd. Herre, giv os ånden. Vi beder dig om, at du vil trække sløret til side for os, så vi ser virkeligheden. Sandheden om os selv og sandheden om dig. Og sandheden om, hvor rig det er at være i dig med alle ting. Her det er så vores inderlige bøn, at alle vi, der er sammen her, må kende det, troens rigdom og fylde ved den hellige ånd. Så vi hviler i et fuldbragt frelsesværk og fortrøster os til det alene. Amen. I dag på den sidste søndag i kirkeåret står teksten skrevet hos evangelisten Matthæus i det 25. kapitel, vers 31-46. Jesus sagde, når menneskesønnen kommer i sin herlighed og alle englene med ham, der skal han tage sæde på sin herlighedstrone. Og alle folkeslagene skal samles foran ham, og han skal skille dem, som en hyrde skiller fårene fra bukkene. Fårene skal han stille ved sin højre side, og bukkene ved sin venstre. Der skal kongen sige til dem ved sin højre side, kom, I som er min faders velsignede, og tag det rige i arv, som er bestemt for jer, siden verden blev grundlagt. For jeg var sulten, og I gav mig noget at spise. Jeg var tørstig, og I gav mig noget at drikke. Jeg var fremmed, og I tog imod mig. Jeg var nøgen, og I gav mig tøj. Jeg var syg, og I tog jer af mig. Jeg var i fængsel, og I besøgte mig. Da skal de retfærdige sige, Herre, hvornår så vi dig sulten, og gav dig noget at spise, eller tørstig, og gav dig noget at drikke? Hvornår så vi dig som en fremmed og tog imod dig, eller så dig nøgen og gav dig tøj? Hvornår så vi dig syg eller i fængsel og besøgte dig? Og kongen vil svare dem, sandelig siger jeg jer, alt hvad I har gjort imod en af disse mine mindste brødre, det har I gjort imod mig. Der skal han også sige til dem ved sin venstre side, gå bort fra mig i forbandede til den ild, som var bestemt for djævlen og hans engle. For jeg var sulten, og I gav mig ikke noget at spise. Jeg var tørstig, og I gav mig ikke noget at drikke. Jeg var fremmed, og I tog ikke imod mig. Jeg var nøgen, og I gav mig ikke tøj. Jeg var syg og i fængsel, og I så ikke til mig. Der skal også de sige til ham, Herre, hvornår så vi dig sulten, eller tørstig, eller fremmed, eller nøgen, eller syg, eller i fængsel, uden at vi hjalp dig? Der skal han svare dem, sandelig siger jeg jer, alt hvad I ikke har gjort mod en af disse mindste, det har I heller ikke gjort mod mig. Og de skal gå bort til evig straf, men de retfærdige til evig liv. Amen. Der er en sætning, som man har hørt noget på det sidste, og det er sætningen, det ender godt. Og det er sagt i den sammenhæng, hvor vi taler om Guds rige. Taler om det, ikke bare som noget nuværende, det er det jo, men også som noget kommende. Det ender godt. Og det er sandt. Det ender godt. Det gør det for de retfærdige. Men de gør det ikke for de uretfærdige. Og siger man det i den forstand, at det gælder godt, ender godt for alt, så siger man noget andet end mesteren siger, end Jesus siger. Jesus, der ved, hvad det drejer sig om, han gør det klart, at der er nogle, der er velsignede,
Og der er andre, der er forbandede, og det gælder i al evighed. Sådan er dom. Det skal være eneste af os opleve og erfare. Det er virkelighed. Så har jeg tænkt på, et er at læse denne tekst. Noget andet er, at man virkelig hører den. Hvad er tegnet på, at man virkelig hører denne tekst? Det tror jeg er, at den uvilkårlige for hver eneste af os vil rejse det spørgsmål. Hvor skal jeg stå? Til højre eller til venstre? Hvordan kan jeg få svar på det? Det første, jeg vil sige til dig, det er, at det, du har gjort, kan ikke svare dig på det. Lad du mærke til, at de retfærdige, de står helt uforstående overfor det, Jesus fremhæver i deres liv som kærlighedens gerninger. Hvornår har vi gjort det, siger de. De er sig ikke det bevidst. Det tror jeg er en meget vigtig sandhed i teksten her at understrege. Fordi det går meget lidt sådan, at det vi bliver optaget af, det er, om jeg nu har gjort nok. Jeg må sige, at jeg vil være meget, meget betænkelig, hvis du kom og sagde til mig, ja, ærligt talt, når jeg hører denne tekst, så synes jeg ikke, det står værst det med mig. Sådan havde fariserne. Det synes de ikke, når de sammenlignede sig med de andre. Og det er også sandt, når fariserne sammenlignede sig med de andre, så var de bedre end de andre. Men sådan var det ikke for Gud. Der var de ikke bedre end de andre. De stærkeste ord, som Jesus overhovedet sagde her på jord til mennesker, sagde han til de allerfrommeste i Israel. Dem, som alle så op til og alle anerkendte som noget helt særligt, det fariseiske parti, som var optaget af at leve Gud til behag konstant. Det blev ramt af dommen. Og så møder man det mærkelige, at der er andre stakkels mennesker, hvor du siger, det er mærkeligt, der skal ingenting til, før Jesus siger, de er frelst. Tænk bare på hende, kvinden, der i 12 år har lidt af blødninger. Og så går hun hen mod Jesus og rører ved kvasten på hans kappe. Og så siger Jesus, din tro har frelst dig. Så er hun helbredt. Og så er hun frelst. Det er da så lidt. Hvad har hun at komme med af gode gerninger, tænker du? Men Jesus siger om hende, at hun er frelst. Det er vigtigt, at vi i dag gør os ganske klart. Hvad er det, der frelser dig? Svaret er ganske enkelt. Det er én ting. Dit forhold til Jesus. Der taler Bibelen klokkeklart. Og her tænker jeg for eksempel på 1. Johannes brev, kapitel 5, vers 12
og 13, hvor der står, den, der har sønnen, har livet. Den, der ikke har Guds søn, har ikke livet. Dette har jeg skrevet til jer, der tror på Guds søns navn, for at I skal vide, at jeg har evigt liv. Skal I mærke til disse to sætninger? Er du i tvivl om, du har evigt liv? Så siger skriften, har du sønnen, Jesus, så har du livet. Men så kan jeg godt forstå, hvis du siger til mig, har jeg så sønnen? Hvordan skal jeg blive klar over, om jeg har sønnen? Der vil jeg vente lidt op og sige, at jeg er overbevist om, at svaret på det er, har Jesus dig, så har du ham, det vil jeg give. Har han dig, så er du hans. Og hvad ligger der så det i det, at jeg kan sige, Jesus har mig? Ja, der ligger der det i. Men skælven ham og rører på kvasten af hans kappe. Så let, så enkelt er der at komme til Jesus. Mere skal der ikke til. Det er, som den ene af de to røvere at vende sig mod Jesus og sige, tænk på mig. Jesus, tænk på mig. Det er nok. Kirkegård har et dejligt sted, synes jeg, som jeg er vendt tilbage til. Der siger han, det at sukke efter Gud er også at komme hit. Et suk er nok. Og det er vigtigt at vide, at det gælder om, det er jo det ene, at han har dig. Han har dig. Jeg har brugt et billede før med mine piger, da de var mindre, og vi boede på højskolen. Der var det sådan, at den lejlighed, vi boede i, den havde fået første sal inddraget. Og det gjorde, at trappen derop, så den var skjult, når man for eksempel kom gående fra køkkenet hen. Så kom jeg hen forbi trappen, men man kunne ikke se trappen. Og der var det vores piger, de fandt ud af, at det var meget, meget spændende at stå oppe på trappen. Og når jeg så kom gående der, og så sprang ud og se, om jeg greb det. Det gjorde jeg. Men efterhånden blev jeg klar over, her er vi altså inde på noget, der er galt, fordi det var jo ikke nok at stå på de nederste trin efterhånden. Man skulle højere og højere op. Og hvis man så ikke lige tænkte, når man kommer der, der kommer et barn flyvende. Jeg har tænkt på det i forbindelse med Jesus. Der er en, der griber dig. Han greb mig. Det er det forunderlige. Du må sige det, Jesus. Jeg kan jo ingenting. Men jeg kan kaste mig i dine arme. Og så har du mig. Det er jo det, at du har ham.
Det er virkeligheden. Salme 62 har et dejligt udtryk for det, hvor der står en gammel oversættelse. Dig klynger min sjæl sig til. Og så ved du, at på hebraisk har man det, at man har en sætning. Og så kommer næste sætning, det er særligt fremhærskende i salmerne, som så forklarer, hvad det betyder. Og derfor er det meget vigtigt at lægge mærke til næste linje. Dig klynger min sjæl sig til, står der. Og så kommer forklaringen. Din højre hånd holder mig fast. At min sjæl klynger sig til ham. Hemmeligheden i det er det, at hans højre hånd holder mig fast. Den, der har synd, har livet. Og du har Jesus, når du hviler i hans arme. Når han har dig. Når han har taget dig i favn. Det er det afgørende. Så siger du til mig, men skal man ikke have nogen syndserkendelse? Der var der en af jer, der sagde til mig, og det har jeg også tænkt meget på, det kommer senere. Og jeg kan ikke være med at tænke på det. Det gælder, det er at komme ind i livet med Jesus. For er vi ind i livet med Jesus, så er der også en hel del, der kommer senere. Også vores erkendelse og forståelse. Og sådan skulle det også gerne være, at vi skal vokse i erkendelse af forståelse af ham og rigdommen i ham. Sådan er det jo. Og så vil jeg også gerne sige noget om det 34. vers her i Matthæus 25. For jeg synes, det er sådan et vidunderlig vers. Der står der, der skal kongen sige til dem ved sin højre side, kom, I som er min faders velsignede, og tag det rige i arv, som er bestemt for jer, siden verden blev grundlagt. Den udsagn, kom, det er vidunderligt. Og hvis jeg spørger dig, hvornår møder vi det første gang? Ja, så møder vi det på den dag, da Adam og Eva er faldet i synd. For da Gud kommer efter syndefaldet og kalder på dem, så bruger han et udtryk, som kan oversættes på to måder på dansk. Der ligger begge betydninger i det. Adam, hvor er du? Det er den ene betydning. Men den anden betydning af det hebraiske udtryk er, Adam, kom frem. Og det synes jeg er skønt at tænke, at når Gud kalder, så er det ikke bare, hvor er du? Men det er også, kom nu frem. Og det mærker du, den dragende magt. Drag mig efter dig, som der også står i højsangen. Kom nu frem. Det er Guds ønske. Det er hans længsel. Kom. Og så håber jeg altså, at I der er til stede her, også jer, der hører denne udsendelse, vil sige til mig, det med at komme, det kan jeg da finde ud af. Det er der så enkelt. For der kan du tænke på, hvordan du lærte at gå i sin tid. Hvordan gjorde du det? Ja, det gjorde du ikke ved at skulle på et eller andet kursus i gang. Det var der ikke tale om.
Og man kunne heller ikke forklare dig, hvordan du skulle gøre. Nu skal du lægge mærke til det ene ben, så skal du sætte det andet lidt længere frem. Så skal du have koppen frem, så du får vægten over på det ben, som du ikke skal flytte. Og så flytter du det, og så hurtigt tilbage med og vægten over på det ben, du lige har ført frem. Det er der ingen af jer, der har mødt det der. Men hvad har I mødt? I har mødt et kom, og så har I mødt en åben form. Det er jo sådan, ikke sandt? Så det her lille menneskebarn, der skal tage sit første skridt, de glemmer helt, at det skal tage det skridt. For det ser bare en åben form, og så hører det ord, kom. Sådan er det at blive frelst. Så enkelt. Der er en frelser, der har dette vidunderlige, kom. Og så tænker jeg lidt på, da jeg læste det her. For her står det jo i den sammenhæng, hvor man går ind i den evige herlighed. Så tænkte jeg, er det så sidste gang, man skal høre det ord komme, tænkte jeg. Jeg siger, det er jeg jo ikke sikker på. På en mærkelig måde tror jeg, at når du er inde i den frelste virkelighed, så er du inde i den forunderlige rigdom og velsignelse, der ligger i det ene ord. Kom. Evigt skal du komme til ham. Evigt skal du give dig over til ham. Og evigt skal du vide, at når du gør det, så er han din. Din for evigt. Det er jo rigdom. Det er jo frelsens verden. Det er frelsens forunderlige virkelighed. Tænk. Så vil jeg også gerne lægge mærke til, bede dig om at lægge mærke til, hvad der står. Der står, kom, I som er min faders velsignede. Her må man vel nok sige, at den nye oversættelse er bedre end den gamle. For i den gamle står der, kom, min faders velsignede. Men i den nye er det som om, man forklarer det lidt mere. Det ord, der står. For at du rigtig skal lægge mærke til, kom, I som er min faders velsignede. Og der vil jeg sige, at det forunderlige ved ordet er jo, at det skaber noget i dig, og i mig ved den hellige ånd. Jeg er faderens velsignede. Og det vil jeg utrolig gerne have, at du skal have ind i dit sind. Jeg er faderens velsignede. Det er jo en forunderlig virkelighed. At være faderens velsignede. Kunne du tænke dig noget bedre, end at være velsignet af faderen i en sådan grad, at jeg er faderens velsignede, og du er det. Kom nu, du er det. Mange af jer tænker, det skal jeg blive. Nej, du er det. For du er det i kraft af din frelse og forsoner hans værk. Så er du det. Men det utrolige er, at det er så svært for os at tro det. Det er så svært for dig at fastholde det. Så jeg må sige det til dig hver eneste søndag. Og du kan godt sige, det er sidste søndag i kirkeåret. Og hvis du siger til mig, at det har du ikke sagt nok, så vil jeg sige, det er sandt. For det kan man ikke få sagt nok, dette her. Det er så afgørende. For det er jo med til en bestemmelse af dig. Du skal finde dig selv i dette. I 2. Korinterbrev kapitel 3, vers 18, der står der om, at vi skal se os i et spejl. Vi skal se et spejl. Og det vil sige, at
når man ser sig i et spejl, så bliver man jo klar over, hvordan man er. Og der ved jeg godt, at jeg ser lidt særligt ud i dag, fordi jeg har været til tandlæge her i fredags. Og der er der noget indre blødning her i mit ansigt i dag. Og ser man sig selv i spejlet. Og så bliver man klar over, hvordan man ser ud. Men nu er der også andre spejl, som man ser sig selv i. Mange kristne, de har det sådan, at de ser sig selv i følelsernes spejl. Og når de er højt oppe, så er det godt. Og hvis det er mørkt i deres følelser, og de ingenting føler, så er det ikke godt. Eller de ser sig selv i viljens spejl. Jeg har da den gode vilje, men har jeg nu også det? Og så videre. Det du skal, det er at se dig i dette spejl her. Fordi sandhedens spejl, ordet er sandhedens spejl. Og hvad står der i dette ord? Ja, der står, at den største helgen er bundløst fortabt. Bundløst. For der er ingen retfærdig, står der i den her skrift. Ingen. Men så står der rigtig nok også noget andet. Der står om, at vi bliver gjort retfærdige, erklæret retfærdige, står der egentlig. Vi bliver erklæret retfærdige, uforskyldt af hans nåde ved forløsningen i Kristus Jesus. Romerbrevet 3. Denne virkelighed, det må du se igen og igen. Og vi må høre det og minde hinanden om det. Glem det nu aldrig, aldrig, aldrig. Du er faderens velsignede. Og så er det sådan, at dette ord, synes jeg jo, at Paulus, han udlægger for os i Efeserbrevet kapitel 1, hvor han i vers 3 siger, lovet være Gud, vor Herres Jesu Kristi Fader, som i Kristus har velsignet os med al himlens åndelige velsignelse. Så nær det for et Guds barn. Der beder det om, at du lægger mærke til, at det er himlens åndelige velsignelse. Der står ikke, at det er jordens åndelige velsignelse. Der kan du tænke på hvor kristne brødre og søstre på Filippinerne, og det de har oplevet. De har oplevet en tyfon, der er kommet hen og ændret for mange af dem alt. Mange har oplevet, også af dem, at kristne brødre og søstre er revet bort af strømmen. Mange har oplevet, at hvad de ejede på denne jord, det ligner en losseplads. Der er det svært at se den jordiske velsignelse. Det er svært. For der er man retten af en tyfon. Og selvom vi nu ikke er der, så kan man også være det. I går var jeg ude og tale i et missionshus på Amager, og ned i garderoben. Så var der så en dame, der kom hen til mig og fortalte om, hvordan tyfonen havde ramt hele i hendes liv. Og hun sagde til mig, det kan man aldrig på forhånd forestille sig. Og sådan er det også i dit liv. Du går jo heller ikke at blive ramt af en tyfon i livet. Det bliver vi. Og det bliver vi som kristne. Samtidig med, at Gud dækker rigeligt bord for os og velsigner os, så er tyfonen også en virkelighed. Men der er noget, der aldrig rammes af nogen tyfon. Det er det fuldbragte værk, som Jesus har gjort og frelst dig ind i.
Det er himlens åndelige velsignelse. Og nu er det sådan, at på græsk kan det her også oversættes sådan, at du er i Kristus velsignet med en åndelig velsignelse i himlen. Og den oversættelse er også meget tankevækkende, for den betyder, at i himlens verden, der er Gud flyttet dig fra fordømmelseszonen over i nådezonen, og der er du for evigt. Det har du været fra verdens grundlæggelse, blev lagt, står der. Og nu er du der igen. Frelst ind i den af uforskyldt nåde. Det er grund. Faderens velsignede. Åh, tro det nu. Grib det nu. Lad dig gribe af det. Lad dette ord skabe det, det udsiger i dit og i mit hjerte. Bare tro det. Bare kast anker i det. Bare hvil i det. Den grund holder i tid og i evighed. Så ved du, at snart skal jeg se det. For Jesus kommer igen. Og det gør han snart. Lad os bede. Lov og pris og tak og evig ære være dig, vor Gud, Fader, Søn og Helligånd. Du som har været, er og altid bliver. En sand treenig Gud, højlovet fra første begyndelse, nu og i al evighed. Himmelske Far, vi takker dig for dit vidunderlige kom. Tak for, at det lyder i dag ind over os. Og Jesus, vi kommer. Og hemmeligheden i det er jo, at du kommer, Jesus, til mig ind. Og så er solen tændt. Herre, du kommer i dit ord igen og igen. Og tak, at vi aldrig skal høre det for sidste gang. Vi beder dig ved den hellige ånd om, at vi netop i ordets spejl må se dine arme rakt ud imod os. Frelser armene. Herre, tak, at du tager os i favn. Og tak, at du velsigner os med den evige velsignelse fra verdens grundvold blev lagt. Velsignelsen i Kristus, uforskyldt af nåde. Så beder vi dig om, at dette frelsens evangelium også må lyde blandt vores venskabsmenigheder. Og så takker vi dig for, at du har hørt vores bøn og givet både Olav og Albert en velsignet rejse derud. Tak for den inspiration, som de har fået lov til at bære ind over os selv. Og vi beder om, at den må bære en rig frugt. Vi beder også om, at du vil velsigne Behano, Behano og Kuso, og vi beder om, at du også vil komme til vores venner i Bansko, Julia og Ankels far beder vi for, Mitko, her kom du i nåde. Og vi beder for os selv, vi beder for vores syge venner, herre, du må se til den enkelte, beder for Albert. Vi beder for Jørgen Nielsen. Tak, at vi må lægge Gert i din hånd, Hans Sørensen. Beder dig også for Gerda Hansen, om du vil være hos hende. Kom til Birgit Hansen. Vi beder for Eduardo og hans gamle mor. Vi beder for Tove Jørgensen. Og vi beder for Frederik. Kom du til dem i din nåde. Beder også for Erik Brudham, om du vil være hos ham. Herre, du kender os alle, også dem, der ikke er nævnt. Vi får lov at lægge os over til dig. Vi beder for, det, for folket på Filippinerne. Beder for de kristne. Herre, kom til dem i den frygtelige nød, de er i.
Vi beder dig for de forfulgte kristne ud over jord, Syrien, Egypten, Sudan, Nordkorea og hvor det er. Kom, Herre Jesus, i nåde. Vi beder også for vores bibelskoler, for LMH, for Børkop, for skolen ved Genesarets sø. Å, Herre, træk sløret til side og giv glæde og hvile og kraft gennem dit ord. Vi beder for dem, der lytter til denne udsendelse. Herre, vil du være hos dem i stor nåde. Vi beder for vort land, for vores regering og folketing. Giv os love i lydighed mod dit ord. Vi beder for vores dronning Margrethe den anden, prins Henrik og hele det kongelige hus. Herre, se til os alle med nåde, fred og velsignelse. Og når vi kommer ud i den yderste spids, hvor intet tilbagetog mere er muligt, kom da selv, Herre Jesus, til os. Og bær du barnet hjem til dig på armen. Det beder vi alle i vor Herres Jesu navn. Amen. Lad os rejse os og modtage Herrens velsignelse. Må så vor Herres Jesu Kristi nåde, Gud vor Faders kærlighed og Helligåndens samfund være og blive med os alle. Amen.